Jeg hedder Lærke. Jeg går på Vis skole, og jeg har lavet en lærmaske. Det er, når solen kommer her i foråret, at planterne vokser. Og det vidste man også i bronzealderen, så derfor var solen det allervigtigste. Og det var altså det, man tilbad. Ja, det må hun også gerne, ikke også? Øj, der var mamma. Hvad er det, vi skal tage? Udsigten herudover, Victoria. Det er bare kig ud over for sejlen. Jeg tror, at vi skal lave noget hav, og så skal vi lave en farve. Der er hun fløj ud fra sit skjul, når hun blev sulten. Menneskene var bange for uhyret, og de var glade for, at dragen lod menneskene være i fred.